har stadigvæk, at den består af 40.000 stykker glas, og den befinder sig ude på Tommerborgsvej her i Næstved. Det har jeg ikke, som I lige gik hjem derhjemme, hvor vi skal sidde med. Det kommer til at blive udstillet ude i deres tankerækker for f.eks. en ny serieproduktion. En af grundene til Holmengård ligger herude, for hvad godt design var, hvad god kunsthåndværk det var, se bare på deres stedsøgse, deres sted, hvor man ligesom lavede de her store stedsøgser i granit, hvor flot udformet de var, pilespidserne, altså de var simpelthen mesterligt udformet. Så nogle af alle de, som var den gang. Han var også med sig, at han var hængig til at skulle vise os, så han havde sådan en designbarme, hvor han måtte bygge, men han udfordrede det på en anden måde. Bag mange af de, som jeg altså kender som byggeplads, er perfekt i plads for det, som han arbejdede med. Men han udfordrede det jo mere ud til en, hvad kan man sige, eksperimenterende retning, og var lige den samme designbaggrund, som f.eks. bankfamilien de havde. Jeg håber, det giver sådan en lille indtryk for... til frokostpausen, så var den klar. Så meget varme var der for ovnen i den der ovn.